Jamen, hej. Ja, det sidder helvede. Fuck det. Morgen, god tur. De er åbenbart fast besluttet på, at jeg blev udskrevet i dag. Så det er fedt. Yay. Hvad jeg sagde til aftenvagten, og nu var der ikke nogen, der overhovedet havde læst, eller også så ville det er, fordi jeg skulle udskrives. At alle mine tanker er kommet tilbage igen. Pas, jeg ved det ikke. Jeg ved, hvad der træder det hele, men sådan det. Så ja, men hyggerejser.